Jeg er nu på vej til Amagerbanens Venner. Amagerbanens Venner er en forening, som kører skinnecykler på den sidste bevarede del af den oprindelige Amagerbane. De arrangerer i dag en begivenhed, som kaldes for Amagerbanens Dag. Og her skal vi så se, hvad der kommer til at foregå. Der er i dag kun ca. 1200 meter strækning tilbage af banen, som vi i dag indtil videre stadig kan køre på skinnecykler på, når Amagerbanens Venner holder åbent hus. Man kan bare kigge på planen og sige, det interesserer mig, der går jeg hen. Så super. Tak for det. Jeg har skrevet op til Ja. Lejerskole. Så kører vi. Er I klar, drenge? Ja. Vi ses! Der er du, Jona. Skide godt, skat. Er jeg bange lige nu, bror? Er jeg bange? Den gamle Amagerbanen gik fra Amagerbro og helt ned til Dragør. Banen blev indviet for drift den 17. juli 1907, og ud over persontog transporterede banen også gods til og fra industrivirksomhederne, der lå langs Amager Strandvej og i Kastrup. Mange bønder nød godt af banen, som nemt kunne transportere deres grøntsager ind til byen. Samtidig kunne bønderne med jernbanevognene få leveret efterladenskaber fra de københavnske lokumsbande, så det kunne gøre nytte som gødning på markerne. Netop derfor blev Amager også kaldt for Lorteøen. Men Amagerbanen blev også flittigt brugt af københavnerne, når de for eksempel om søndagen havde lyst til en udflugt til Kongelunden eller Dragør. Selvom Amagerbanen havde sporforbindelse via Islands Brygge over Langebro til Københavns Hovedbanegård, så var det kun godstog, der kørte over, mens persontogene havde endestation på Amagerbro ved Store Møllevej. Herfra var der sporvogne videre ind til centrum. Da Københavns Lufthavn åbnede i 1925, fik banen også et lille trinbræt i Store Magleby, så passagererne dengang også kunne tage toget til lufthavnen, ligesom man kan i dag med både metroen og Øresundsbanen.
På Amagerbanens dag blev der også arrangeret rundvisning med historie fra banens tid. Latrinerne inde i Københavns Kommune, herovre bagved, der lå en kæmpe lade. Der blev det smidt op og behandlet, så kom det over til Amagerbanen, og så kørte Amagerbanen tog, det hed enten Lortekspressen eller Kongetog, ud til bønderne, som kom med deres trækvogn eller hestevogn med en tank på, og så fik de fyldt på, både i Tømmerup og Magleby, og så blev det brugt som gødning. Så det var sådan set meget smart. I 38, der lukkede man så for persondriften på grund af, at der var en masse private busselskaber eller busaktører, og de generede trafikken lidt, så i 1930-31, der oprettede man Amagerbanens omnibusselskab. Og så er det klart, så tog de alle passagererne for tog. Så kom 2. verdenskrig i 1940, så kunne man ikke få hverken brændstof eller dæk og slange, og så kørte man igen med passagerer, og det gjorde man indtil 1947. Så var det slut med passagerdrift, og så var det kun gods. Godstrafikken fortsatte helt frem til 1991, men på grund af udvidelsen af lufthavnen i 1957, blev sporforbindelsen mellem Kastrup og Dragør nedlagt og skinnerne taget op. I 1995 blev Amagerbanen nedlagt, og kun nogle få kørsler fra Amagerbanens jernbaneklub kørte frem til januar 1999. Og i 90'erne, der stoppede efterhånden med, og der var noget gods, fordi alle de forskellige virksomheder var flyttet, lukket ned på anden måde. Så i 95 så stoppede banen fuldstændig og helt. Siden er DSB Ejendom overtaget området, og vi får lov at bruge skinnerne. Og alle bag ved hækkene, der er de små havelodder med et lille hus på, hvor vi også har et på den anden side, hvor Olsenbanden er cigaret. Og det er meget hyggeligt, og vi prøver på at få lov at bevare det hele. Banestykket her på Amagerbanen er også kendt for sin medvirken i Olsenbanden på sporet, hvor banden er på vej med guldet i tro om, at hele kuppet nu er overstået. Hvad mener du? Jeg mener, det er bare simpelthen skib, det går. Nielsen? Amagerbanens dag blev lagt på 10-årsdagen for skuespiller Jesper Kleins død. Jesper Klein havde en stor kærlighed til Amagerbanen, så derfor blev hans søn, Sebastian Klein, inviteret for at fortælle lidt om sin far. Tusind tak, Michael. Ja, goddag alle sammen. Jeg er her jo så i kraft af mit fædrende ophav her, som er bag mig. Og han var jo det, man kalder togfetischist. Han var meget, meget begejstret for det her med gamle veterantog, og i det hele taget alt, hvad der var gammelt. Og han var meget glad. Han var især glad for togbaner, og havde et eller andet, at ville i virkeligheden gerne have været konduktør eller togfører, sagde han. Men det blev så lidt anderledes. Og det er jo, som Maiken så rigtig sagde, 10 år siden, at han døde i dag. Og det er jo sådan både lidt sørgeligt og lidt trist, men også værd at fejre, synes jeg. Og derfor er jeg jo meget stolt af, at jeg kunne komme her og plante en symbolsk rose i min faders navn. Se, det minder mig lidt om en historie, det her med Amagerbanen. Fordi Amagerbanen har jo været truet af at blive fjernet og blive revet væk og den slags ting. Og derfor så synes jeg jo faktisk, at det er rigtig dejligt, at man gør noget for at bevare det gamle lort. Fordi netop gammel lort har betydet utrolig meget for min familie. Og jeg husker jo mit barndomshjem. Det var jo sådan en fin murermestervilla med både kælder og loft, og det vil sige, vi havde faktisk 4 etager, og jeg havde mit værelse i kælderen, for der placerer man jo ynglet, og min far, han havde kontor allerøverst op på loftet, og man kunne altid høre, når han var hjemme, fordi så gik skrivemaskinen, fordi selvom han fra tidernes morgen jo troede, at han var et teknisk vidunder og købte alt muligt hvide videomaskiner, før nogen fik videomaskiner og alt den slags ting, så svor han til, at han skulle skrive på skrivemaskinen altid. Og det vil sige, at når man var i huset, og han var hjemme, så kunne man altid, uanset hvor man var, så kunne man høre den her skrivemaskine, der klaprede. Altså tik, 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 ding, tik, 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 ding, hele tiden. Men det skete så indimellem, at skrivemaskinen var tavs. Og det var jo så der, hvor jeg vidste, at jeg kunne få kontakt med min far, fordi nogle gange så kunne jeg godt gå op til min far og sige, når han sad der og skrev, så kunne jeg godt sige, far, hvorfor er græsset grønt? Og så ville han sige, ja, selvfølgelig må du det, min dreng. Så han kunne være lidt svær at få kontakt med. Men når skrivemaskinen ikke var i gang,
så kunne man sådan ligesom gå op og have en samtale med sin i øvrigt normalt tilstedeværende far. Det skete ofte, at jeg så besøgte ham oppe på hans kontor på loftet, hvor jeg også tit legede som barn. Og så sad han nogle gange og så sådan nogle gamle film. Gerne i sort-hvid. Gerne med Peter Malmberg. Og det så han så på sin video. Og så sad jeg og siger, hvad ser du, far? Det er bare noget gammelt lort, siger han så. Og så siger han, hvorfor ser du det så? Så siger han, det er fordi, det er noget dejligt gammelt lort, siger han så. Han kunne godt lide det dejlige gamle lort. Og der er noget fantastisk ved dejligt gammelt lort. Om det er antikviteter, eller om det er kulturhistorie, eller om det er en jernbane, mine damer og herrer, så fortæller det noget om, hvor vi kommer fra. Det fortæller noget om, hvad vi er. Og det skulle være at bevare. Og derfor så er Amagerbanen jo i virkeligheden noget dejligt gammelt lort. Og det synes min far, og det synes jeg i virkeligheden også. Og jeg synes, at det er værd at bevare. Og jeg er skide glad for, at han også har fået et lille mindesmærke her. Og jeg er rigtig stolt og glad på hans vegne, og også på mine egne vegne over at kunne være her i dag. Og fejre denne her dag sammen med Amagerbanens venner, og få lov til at nedsænke en rose i min faders navn. Så det vil jeg gerne sige alle sammen tusind tak for. Og så synes jeg, at vi skal give en kæmpe stor hånd til det gamle lort. Skal vi få nedsænket en rose? Ja. Se, så nedsænker vi. Tag billeder, tag billeder. Må vi ikke få... der er lige en grøn, må vi ikke få dig lidt tilbage? Så lige i hovedet efter. Så gør vi lige sådan her. Så sætter vi den her. Og roser har tornekald af på det. Og så hælder vi noget. Se nu bare der, hvor fint det bliver. Nej. Nej, det kunne godt. Vi retter til ham lidt. Men vi klapper. Som Sebastian Klein siger, så skal vi bevare det gamle lort. Her kæmper Amagerbanens venner for at kunne bevare det sidste stykke, der er tilbage. DSB ejer nemlig stadig området, hvor banen, men også kolonihaverne ligger i dag. Lige nu er der et flertal på Københavns Rådhus om at få området fredet. Forslaget er allerede havnet på Københavns borgerrepræsentation, men er trukket ud på grund af coronaen. Og der er store visioner for, hvordan området skal se ud, hvis det kan bevares. Blandt andet vil det blive mere attraktivt for turister med overnatninger i de gamle togvogne. Der vil også blive bygget legepladser, og langs banen vil der blive opsat signaler, gamle togskilte og tavler fra banens tid. Og så skal området gøres til et grønt pusterum midt inde i den travle store by. Skinnecykling hos Amagerbanens venner er gratis. Og på deres hjemmeside og Facebook-side kan du holde dig opdateret om, hvornår de har åbent for skinnecykling igen. Amagerbanens venner arbejder i øjeblikket hårdt på at kunne få fredet den sidste del af Amagerbanen. Jeg håber, at det kan lade sig gøre. Og indtil videre så vil jeg bare sige tak, fordi I så med. Husk at give et like og abonnere på kanalen, og se gerne flere af mine videoer her på Kennys Film. Mit navn er Kenny Cardiversam. Hej.